Hej YouTube, vi skal spille Minecraft igen. Ja, episode 2. Prøv lige at trykke F5, så kan de se dit nye skin. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke trykke på F5, så kommer min tastatur bare op og lyse. Jeg kan bare trykke på E. Ja, det kan man sgu også. Ja. Det er meget nemmere. Nå, men så er vi begyndt på det nye eventyr. Gustav, han er så ikke med i den her eventyr her. Det er mig og Oliver. Ikke Oliver? Jo. Ja. Det lyder som om du sagde i går. Ja, det ved jeg. Vi skal aldrig hoppe hernede. Det er det farligste sted i spillet. Josef, hvis du nu laver en video om torsdagen, så kan jeg ikke være med, fordi så skal jeg på camping i en uge eller længere. Ja, det ved jeg så godt. Okay, vi hopper hernede. Ja, okay, det gør vi ikke. Det er verdens farligste sted ever. Eventyr! Okay, det er helt vildt mørkt. Jeg sagde eventyr, og så hoppede jeg hernede. Du skal ikke være dernede. Man kan bare komme op igen. Hvor er du henne? Jeg lander over ved vand 2. Herovre lander jeg. Jeg lander. Creeper! Er du død? Niks. Jeg overlevede. Ikke lige fordi jeg døde, men jeg overlevede stadigvæk. Jeg tror, jeg kan se dig heroppe fra. Jeg kan godt se dig. Der var en creeper, der sprang, og så har jeg lige mistet noget liv. Du fanger mig aldrig. Du har nemlig kun 3 helt tilbage. Nej, 3,5 liv. Ja. Nu er der crafting table. Crafting table. Deroppe. Nå, men. Hvorfor er den her gang så høj? Okay. YouTube, og vær også sød og like mine videoer. Jeg har også den etteren, den er bare lige helt vildt dårligt lavet. Seriøst. Ja. Jeg vil love jer for, at den bliver bedre. Jeg kommer til at sige, at det bliver ikke smule bedre. Hvad laver du? Jeg faldt ned. Er dum idé at hoppe dernede? Jeg hoppede ikke derned. Jo, du gjorde. Jeg tager mig en slurk. Altså, drik noget. Der skulle jeg ikke. Du våger på at hoppe ned. Det gør jeg heller ikke. Nå, men. Ja, jeg ved ikke lige, hvad vi skal sige nu. Jeg er bare lige. Hvad med at sige, at jeg lige har spist næsten alle mine chips? Ja, så siger jeg. Jeg var fandme tæt på at trykke E, og så ville jeg falde ned igen. Lad være med at tage den, Gustav ringede lige. Nej, han lukker så meget, fordi jeg blokerede ham. Ja, det ved jeg godt. Og vent. Ja, så siger vi det, Gustav. Hvorfor bliver han ikke blokeret? Prøv at lade være. Er der noget, jeg faldt ned? Jeg faldt ned på det der. Oliver, hvorfor har du stadig blokket mig? Jeg blokkede dig 2 dage. I morgen, der har du ikke blokket mere. Du blokkede mig i forgårs, Oliver. Så skal jeg undgåbe mig i dag, mand. Nej, Oliver! Løb! Og en ting med YouTube. Like mine videoer! Vi spiller Minecraft, og jeg lover Oliver, hvorfor var det, at du blokkede mig? Wow, edderkop! Så har vi efter videoen. Jeg tror ikke, at YouTube vil høre det. Blokkede mig. Ved jeg ikke. Hør, der er en zombie med guldarmor. Det er på grund af, at de godt have. Og der var mit crafting table. Vi skal flygte. Du var med på serveren. Du ved godt, vi begynder på en YouTube-video. Nej. Du kan Roblox, imens du har blokket mig også. På den der tycoon-server, der har tjent 42 millioner. Hej, zombie! Guldzombie med. Der har overlevet mig. Hvor er du henne? Det ved jeg ikke. Jeg er lige kommet op af det der vandfald. Og der er en creeper. Hej, creepies. Dræb en zombie og dræb ikke mig. Du dræbte ikke zombien, din lille creepy. Creepy. Okay, hvilken server er inde? Redstone, PvP. Du kan ikke komme op, zombie. Nej, der er du. Au! Zombie kan gå
Hallo, er I gået væk fra det der sted, hvor vi var sidst? Ja. Jeg vidste ikke, hvad fanden skal jeg så kunne... Au! Jeg døde bare. Okay. Edderkoppen reddede mit liv. Ja, creeperen reddede mit liv. Og så reddede edderkoppen ikke mit liv, men det burde den gøre, på grund af, at den dræbte. Hallo, edderkoppen reddede mit liv på en mega nice måde. På hvad for en måde? På min måde på, Jeg var lige ved at dø, ikke? Og så kommer skeletten bare lige og redder mig. Hallo, nu går jeg til Rock Factions. Kommer I også der? Ja, jeg er i gang. Jeg sidder og svømmer lige nu. Josef, der var sådan et skelet, 5 edderkopper, 2 creeper og 3 zombier efter mig, så hoppede jeg ned i et hul. Ja, dum idé. Oliver? Ja? Unblocker du mig ikke snart? Jo, det skal jeg nok gøre. Nå, men, hallo, Gustav. Vi skal også sige noget til... What? Hvor var jeg lige heldig der? Vi skal også sige noget til YouTube, fordi vi er lige begyndt på et. YouTube, jeg får en munkermand, og han er så grim, på grund af, at han har en mærkelig næse. Jeg mener det seriøst, den går ind over munden, og helt ned til nakken. Eller halsen. Det var min munk. Hey, stop det der! 4 smaragder for 1 diamant. 5 smaragder for en blaze-stav. 64 smaragder for 1 netherwort. 1 smaragder for 2 sheltande. 1 smaragder for 2... Hallo, Gustav, kan du godt lave et sværd til mig og Oliver? Okay, vent. Hvad? Kan du godt lige lave en sværd til mig og Oliver? Svær, vil I ikke bare helst have en fuld guldsæt, og så 2 jernsvær? Jamen, jeg har ikke guldsæt. Nej, jeg har ikke. Jeg fik det i går, så jeg fortjener det i dag. Okay, Josef. Ja. Nu tager jeg bare. Hør her. Den, som der skaffer noget mad til mig, får et... Den, der skaffer noget mad, så er jeg for fuld. Hallo, løb! Der er en dernede, der er... Wow, hvad skete der lige på den her edderkop? En edderkop. Duf. Jeg dør. Shit, jeg har et halvt liv, og så døde jeg. Ikke lige fordi du er dødelig, men... Vi døde så. Gustav, du går til sprung, og jeg redder dig. Ja. Det er en dum idé, eller seriøst. Okay, eller alle sammen går til sprung. Eller hvad med, at jeg dør her? Altså en af jer dræber mig, uden at de tager mine ting. Ja. Og så går jeg selv over og henter dem. Jeg skal nok slå dig ihjel. Dø, Gustav! Brug det her jernsværd, og når du er færdig med det, så kast det ned i hullet. Okay. Guduf! Og vent! Jeg skal lige smide mit jerngear. Okay, nok mig. Dø. Okay, du må smide alle tingene. Okay, prøv at vent. Smid og... Enderman. Hej Enderman, er du klar for mig? Nej, han er ikke. Derfor han prøver at dræbe dig. Her, Gustav, tag dine ting. Hvad sker der lige for den her? For den Enderman, som der er derude. Og jeg har lige slået ham. Men han tager mig ikke herinde. Josef, det er den, jeg slog. Kom her, Enderman. Hallo, vi smadrer ham.